fucking på optagelse, så kan vi godt se, om du har sagt. Yes, det er ordentligt. Jeg har det også. Det er fint. Har du dig selv på Whisper, eller hvad? Nej, det havde jeg ikke. Jeg havde på hjemme. Og det tester også lige der. Så det er fint. Okay, så er det nok. Jeg går lige ned og spørger support, om de også kan høre dig. 2 sekunder. Ja, jeg er fair nok. Du får lige en bøde her. Bøden den ligger på tålig, det er 100.000. Har du lyst til at betale den? Ja, men så ikke lige vente med tilbage, det var lige snart med. Nej. Han har 3 chancer til at betale. Jeg har sagt op som sødt. Som sødt, men du er ikke politi. Ja, som sødt. Hvorfor fuck har du sødt gear på? Sidste minut. Det er fucking bare provokere Paul, jeg gider fandme ikke hans pisse med. Fucking lorte højt. Altså Paul er fint nok. Men de der fucking AF-ledere der, fuck de suger røven af. Der kommer op til sig, vi holder lige privat ned, så siger de ned, så kan jeg ikke komme over den der ting, og så siger de, gå ned, mand, så står de på trommen, og gør noget. De der sødt? Nej, hvad er det? Magnus Ødes, eller hvad? Jeg lavede Magnus Magnus. Okay, det er ikke godt. Altså lige den der, lige den der godt væk der. Har du sagt, det er ikke sødt? Undskyld. Ja, du har Ja, ikke sådan er hænder. Undskyld. Skal du have en bøde for politiet? Jeg kan godt lige se, om du har... Okay. Er det sådan, man laver det nu om dagen, eller hvad? Man skyder bare de civile. Jeg vil have en erstatning for det der. Nå, jeg vil gerne have en erstatning. Hvad vil du gerne have stat? Har du noget licens? Du har gået sted gennem kroppen. Ja, det burde jeg egentlig ikke have haft. Kan du få et bøde, så kan du få 1000 kroner af mig, så får du 1000 kroner af mig, fordi jeg skal ikke bøde. Hvad hedder du? Jeg vil have meget mere end det. De skulle have et skud i kroppen. Det er elektrisk chok. Det er ikke et skud. Det er to små pattestykker. Du skruer igen, jeg giver dig stød. Det er det, jeg siger. Ja, det er ikke bare lidt stød. Du kan hvor meget stød man får. Hvis man rammer ind i hjertet, så dør man. Du kan ikke dø af det, der skal bruge. Oh my fucking god, han ved ikke noget ham der. Ham der, han ved ikke op i hjernen, du ved, så kan man, sådan er det. Ja, men nu har vores ikke sat op på så meget på det her, det livsvar. Det ved ellers, at vi gjorde det skyde. Jo, du gør mig mange tusind gange. 2 sekunder, jeg bliver nødt til at smutte lige hurtigt. Jamen det er ikke som politi. Okay. Ja, det er det. Lige det var, hvis du smasser. Det er rimelig ulækkert, det der. Du kan bede dig om at lukke det. Bede dig om at lade området. Det gør jeg. Jeg sagde op. Vil du gerne have en sag mod ham egentlig, synes jeg har video på det. På hvad? Er det taseren? Vent til han er ved at tage hænderne over. Op i hovedet. Jeg kan godt se det. Jeg kan godt se det. Jeg kan godt se det. Af hvad? Hænderne op, du har lovligt lagt på 3. Værsgo. Må jeg se den her? Du skal lukke munden, når du fucking spiser. Helt seriøst. Det... Ja. Det er Du kan sgu da ikke bestemme over, hvordan han spiser, vel? Ikke politiet, ikke madkontrol, vel? for helvede lukke munden. Det ved jeg ikke, I skulle da ikke fødevarekontrollen, vel? Så lad være.
Jamen, så lad være med at bestemme over, hvordan man skal spise. Jeg siger bare, at det er lukket. Han beder ham pænt om det, og hvis du skal være mere flabet også, så går du højt i ham. Så går du med på stationen. Er jeg mere flabet? Han spørger om ikke pænt. Jamen, jeg har forstået det. Jeg siger bare, jeg forstår bare ikke, hvordan... Han taler sgu da ikke særlig pænt til ham, hvis du må sige det sådan. Du får en bøde, jeg skyder dig i min tøjser, hvis du ikke snupper med at spise den der. Det er ikke stnok pænt. Nej, her, ved du hvad, jeg synes bare, du skal blande ud over politiarbejde, ellers får du usikkerhed. Og det er en bøde. Okay, jamen det tror jeg godt lige op i på. Jeg går lige op i kommunen og spørger om det er sådan noget, man kan. Ja, det er i orden. Bare gå væk herfra. Jeg køber andre ting, jeg er en supportkører. Hvad siger du? Din fucking lortekop, mand. Fuck de ulækre, mand. Nå, okay, så sigter jeg dig for at være fucking kriminel. Fordi du er fucking dårlig som betjent, mand. At du er syg, du er dårlig. I skal ud af bilen, tak. Wow! Fucking godt lavet. Jeg har det på video, drenge. 2 sekunder. 2 sekunder. Han stod ikke foran bilen, hvis jeg må sige det sådan. Han stod ikke foran bilen. Jeg har det på video. Skal I selv se det, eller hvad? 2 sekunder. Skal jeg vise dig en video med, at han ikke står der, eller hvad? Han stod ikke foran, nej, han stod ved siden af jer. 2 sekunder, jeg går lige support. Hej. Der er en, der hedder Markus Christensen. Han er meget dårlig betjent. Han sidder og sviner min kammerat til på den måde, han sidder og spiser på. Så siger jeg til ham, det kan du sgu ikke bestemme din fucking lortekop. Og han bliver ved med at være totalt fucking sådan, som om man gerne vil bestemme alt og alt. Og Har du video? jeg har video på det. Og det er pisseirriterende, fordi man